velkommen. Nu skal vi lave sådan en citron-challenge. Og der kommer også nogle andre challenge i den her video, måske. Vi ses til challenge. Hej. Og nu skal vi så i gang. 3, 2, 1. Fy for helvede, det smager klart. Så skal vi drikke det her ingefær-shot. Og den, der drikker mest, har vundet. Og den står 0. Fy for fanden. Lige. Den var klam. Heller ikke prøve det. Okay, det vi skal gøre i den her challenge, det er, at vi skal tage en flødebold, en bid af en flødebold, og så skal vi tage noget sodavand ind i. Og så skulle den meget gerne eksplodere i vores mund. Sådan en lille bombe. Og det gør vi. Husk at ikke gøre det med light eller free. Det virker ikke. Og vi har lige drukket ingefærshots. Og vi har lavet appelsin, så det er ikke så godt. Og de bliver lige alle gange. Så det er ikke så det er måske. Okay. Så skal vi klar. Nej. Det her det er en af de gode. 3. Bare det i orden. Hvad? Ja. Så gider jeg ikke mere. Det var ulækkert. Og nu har vi lavet sådan en speciel drink med det her, faktisk Og det her og noget mælk. og det kommer Og det klumper mega meget. Prøv at se, hvis der man for eksempel gør... Okay. Yeah. I kan lige prøve at se, hvis der vi hælder det over i det her glas. Prøv at se her. Er det klart? Prøv at kigge her. Der ligger klumper i. Det er mega ulækkert. Jeg kan ikke. Så tager jeg den største del. Det ligger. Det ligger. Vores afdeling. Okay, klar? 3, 2, 1. Fy for helvede. Jeg er ikke lyst. For helvede. For helvede, det smager klamt. Hallo, prøv lige at se de her klumper, der falder. Fokuser. Nu er det kamera, mand. Prøv lige, læg mærke. Hvor klamt. Ja, det var så den video. I morgen kommer der video ud. Hvad vi laver hele dagen. Ja, på min kanal. Nej, på min. Min også.